Jeg tror derovre. Tror du derovre? Fordi jeg kan bare få chino-short. Godmorgen. Klokken den er 04:26. Min datter, hun ønskede at komme med på rævejagt, så jeg har trukket hende op i seng meget tidligt. Men hun er derfor godt humør. Hun sidder her bag. Hej, Freja. Hej. Hvad skal vi nu? Rævejagt. Ja, hvad skal vi have? Ræv og rådyr. Nej, vi må ikke have rådyr nu. Hvad er det, vi må have? Buk. Nej, det har vi lige mod. Hvad må vi have nu? Det er små. Rev. Det er nemlig rigtigt. Skal vi se, om vi kan finde revvalg? Så skal vi små den i hækken, fordi de stinker. Vi ser, hvad der sker. Knækker vej. Hvad siger du? Du filmer først, og så filmer jeg. Okay, så går vi. Kom,
Hvad har vi skudt? En ræv. En ræv? Fedt. Tror du, den ligger herude? Ja. Hvorhenne? Jeg tror derovre. Tror du derovre? Fordi jeg kan bare få se noget sjovt. Okay. Men skal vi ikke gå og kigge så, hvad der er der? Ja. Så prøv at vise vej. Skal jeg holde? Nej, jeg tager væk. Så går du bare lige så stille over til. Så Freja, var det fedt? Ja. Jeg fik en rev? Ja. En sol. Ja, det er hunden, der er dernede. Hvad så Freja? Hvad har vi skudt? En rev. Fedt. Er den flot? Ja. Ja? En lille Mikkel Rev-valp? Ja. Ja. Vi kom pørsen op af grusvejen heroppe, små 100 meter. Og da vi kom ned på marken, kan vi godt se, at der står noget. Vi får stallet riflanden, og Freja, hun filmer det hele, ikke? Mm. Og den ser sig rimelig hurtigt, og jeg når lige at få råbt den anden og farvegivet skud, og udenbart, så er der ikke de store tegn, men jeg ser så filmen igennem, og kan faktisk se, at den er truffet. Og vi bliver nemlig lige i vente, til det bliver lidt lysere, og vi kan så se, at den sidder herude. Og resultatet ligger her. Det er fucking tung, det her.